Uffe Ellemann-Jensen, hvorfor er Østersøregionen interessant? Hvis du kigger der rundt omkring i verden, så er der nogle centre, hvor tingene vokser mere end andre steder. Af mange forskellige grunde. Det kan være, at man har nogle særlige historiske forudsætninger, at man har været særligt dygtige til at udnytte menneskelige og måske også naturlige ressourcer. Østersøregionen var i fortiden sådan et center. Hvis du går tilbage til Hansetiden, så var det jo et af verdens dengang rigeste centre. Og vi er ved at arbejde os i retning af at blive det igen. Det er jo derfor, vi holder de her såkaldte topmøder i Baltic Development Forum. Og det er det 7. det vi holder nu her i Stockholm. Da vi begyndte på det her, der var Østersøregionen, det var jo et sted, hvor den østlige del sådan lige var kommet fri af Sovjetunionens klør. Og hvor der stadig var en vældig usikkerhed, hvad pokker skal der komme ud af det her? Store forskelle, stor usikkerhed. Det, der er sket i løbet af de 7 år, vi nu har eksisteret, det er jo, at de fleste af landene i regionen, de er nu med i EU. Det er lande, der har en økonomisk vækst, som ligger langt over, hvad du finder i resten af Europa. Ja, selv nogle af de, skal vi kalde det, gamle europæiske lande, der er Danmark for eksempel, har jo en økonomisk vækst, der er højere end andre steder. Det vil sige, at den her region er ved at placere sig allerede som Europas fremtidige vækstregion. Og det er jo også derfor, vi får sådan en som Europakommissionens præsident, Barroso, til at komme her til Stockholm og holde åbningstalen, hvor han jo sagde i sin åbningstale, jamen det er jer, der viser vejen. Han ligger og kæmper i Bruxelles for at få regeringerne til at acceptere den såkaldte nye Lissabon-strategi, som skal sikre vækst og udvikling, beskæftigelse i Europa. Og derfor har han jo brug for at kunne præsentere resten af Europa for et forbillede. Og det forbillede finder han altså åbenbart heroppe i vores region. Så det vi nu skal bruge kræfterne på, det er ikke at gå i stå med den succes, vi har haft hidtil. Fordi den bliver jo ikke ved af sig selv. Men vi skal hele tiden prøve at finde de barrierer, der er for væksten. Hvor kan vi finde de barrierer? Hvor kan vi bryde dem ned? Hvor kan vi gøre samarbejdet stadig stærkere? Hvordan kan vi flytte grænser og fjerne grænser? Og det er det, der er hele det arbejde, vi beskæftiger os med her.